I 1940 til 1945 blev Danmark overtaget af tyskerne. Nogle drenge fra en skole mødtes en dag. De diskuterede det med tyskerne. En af dem fik en idé. De ville gøre modstand mod tyskerne. Drengene sned sig ind i en skov. De ville ødelægge nogle ledninger. Han prøvede uden at nogen så det. Tyskerne så dem og jagtede dem. De flygtede gennem skoven. Og de slap væk. De diskuterede deres fejl. En fik en idé igen. De skulle kun ud om natten. De kørte hen til en lade for at stjæle våben. Der var ingen vagter, så de sned sig bare ind. De fandt en pistol i en kasse, som de tog med. En tysk patrulje kom forbi. Men de nåede at gemme sig. De flygtede så hurtigt de kunne og slap væk igen. En måned efter hos en slikbutik. Opdagede sækkolen to fyre med en pistol. Hun ringede til politiet. Og de blev alle sat i fængsel. 2 år efter blev de første sat fri. De andre blev først sat fri efter 3-4 år. Hey, jamen du, fandem det gænge hul. Dikki dikki hul. Dikkinge hul, dikki dvofhul, dikki dikki hul, dikkinge hul.